og velkommen til episode 4. 5. Ja, i 5. Er rimelig. Nu, det var han blev Hvor hopper man hen? Man hopper på den her. Det er fordi han det er første gang han spiller på computer. Det er ham der har filmet, der prøver nu. Fordi han blev lidt skuffet over at han kun skulle filme. Så nu skiftes vi. Jeg ved godt I gerne vil have at jeg skal gøre det. I må skrive i mails hvis det kun er hvis I gerne vil have mig der skal gøre det. Men altså vi skiftes, okay? Og i dag, der tror jeg vist om natten, at vi skal måske kæmpe med monster. Men det er ikke helt sikkert. Okay, der skal noget fejl. Gør med en skov det der. Du skal ikke gøre med. Okay. Godt. Ikke kom ned lægen, så dør du bare. Det vil jeg godt. Måske skulle vi finde en grotte. Jeg har prøvet, der er ikke nogen grotte i den her. Måske skal jeg lige gå tilbage til vores hus. Det gør jeg lige. Forkert vej. Nå, jeg er i fuld fart. Det er ikke den der vej, okay? Jamen, jeg ved godt, hvad jeg laver. Men det er ikke den der vej til huset. Det ved jeg. Er det den her vej? Nå. Skal vi finde lægefadet? Er det ikke rigtigt? Jo, men det er ikke den der vej. Altså, jeg siger... Er det den vej? Nej, det er den der vej. Den der vej? Ja, Okay. den vej. Alfa regular. Men okay. Prøv lige at dreje den der vej. Læget er derovre, kunne jeg se. Jeg kunne se noget læge. Kunne du? Okay. Ja. Eller var det bare nogle træer? Undskyld, jeg kommer til at finde det sådan der. Bækken. Det her, det går lidt galt, men lad os se, hvad det går. Nej, jeg så vist ikke. Og vi hedder Esker og Andreas. Og vi ser sådan her ud. Sådan her. Ja. Og sådan her ud. Ja. Måske skulle jeg lige smøre det her. Du skal gøre det med en økse. Økse? Ja. Er det en økse? Nej. Den. Nej, ja, den der. Nu smutter vi bare afsted her. Måske skulle vi lige snuppe det der æg. Så lige smøre den der. Nej, det er noget vi ikke. Det er ikke alt for stærkt. Der er nogle kriser derovre. Okay. Nej, vent nu lidt! Vent nu lidt! Hvordan kommer man op? Vent lidt! Vent lidt! Hvordan kommer man op? Ej, jeg har opdaget noget sindssygt! Hvad? Må jeg gerne bede om det? Okay, vi bytter. Det er hurtigt. Jeg ser noget sindssygt. Hold det op. Hvad var det? Nej. Du er lidt irriterende. Vi mister vores våben. Hvad var det, der var sindssygt? Hvor er det henne? Der! Husene! Jeg så husene! Ja. Se! Det er ikke mig, der har lavet dem. Vi har opdaget husene. Det er godt lavet. Andreas, vi bytter lige igen. Nej, vent lidt. Jeg tror, jeg smadrede vinduerne, fordi det var meningen, jeg skulle have nogle vinduer. Nej, vent lidt. Vi skal lige snuppe de ting, som vi har brug for derinde. Hvad har vi brug for? For jeg ikke snuppe tingene. Hvem vil for mig, der spiller? Vent lidt, du skal lige have noget med. Okay, jeg tror, vi snupper noget glas. Der kommer en karrieremand, der bor her, tror jeg. Karriere. En mand, der har den her landsby. Fik vi glassene?
Nej, vi kan ikke få glasene. Nå. Men Se, der er nogle vi mænd. gider ikke at overtage det her sted, fordi det er simpelthen snyd. Men Andreas, vi smutter lidt. Ja, det er snyd, så vi Ja, bibiu! Vent lidt. Prøv lige at sådan her ser jeg ud, hvis I ikke så det ordentligt. Ikke også? Og jeg ser jo Vent lidt. smukkere ud, ikke? Ja, du har det bare så stort. Du finder ud til dine tænder. Nå, nu. Prøv at se. Ja, sådan. Sådan der. Nå, okay. Nu spiller vi lige plads. Vi skal, Vent, skal hvad er finde det der? et hus. Nej, vent lidt. Det sorte. Men det er prøv lige noget. Sådan. Ja, Andreas, vi vifter. Undskyld, hvis der sker noget mærkeligt lige her. Undskyld. Det var hende I kom til at så, det var min mor. Nå, nu er det vist til at slutte. Ja, vi skal lige hjem med. Det skulle lige meget. Det skal vi nok gøre. Ja, jeg dræber lige den her kris, ikke også? Med et sværd, okay? Okay, men svær. Så skifter vi lige til et sværd. Og det er jo kris. Men hvis I stadig siger, at det er kun mig, der skal styre, så gør jeg det altså ikke, fordi vi skiftes, okay? Men der er også en anden en, der skal filme. Og måske siger han, at han kun vil filme, okay? Men det er ikke sikkert. Hvis jeg giver en mail med det, at det kun er mig, der skal gøre det, så gør jeg det bare ikke, okay? Nå, nu er det også ved at være nat. Så skal vi... Slut bare af, okay? Så siger vi farvel og tak, fordi I så med. Hej. Hej hej.